Jamen, det kan jo være farligt at poppe popcorn uden at have låg oven på gryden. Fordi det er ikke kun popcorn, der hopper op fra gryden. Det er også små oliestænk. Og hvis man får dem på sin bare hud, så kan man godt komme til at brænde sig. Så det er derfor, at de her flotte handsker på. Vi er i gang med at teste, hvor langt af olien den kan sprøjte. Og tidligere i dag, der kunne den gå til den her stiplede linje, som I ser lige her. Så sidder I ude for den linje, så er I altså i sikkerhedszonen. Men er I inden for det her område, så er I i farezonen. Og vi er jo i farezonen lige nu. Men nu er første del af eksperimentet slut. Så nu kan jeg tage de her flotte handsker af. Og så skal jeg jo høre dig, Avon. Hvor langt kunne olien sprøjte? Ja, nu skal vi lige se, at det der popcorn, den rød herud. Ja. Måle her. Ja. Sådan der. 60. Ja. Og det er 2 meter og 40 centimeter. Hold da op. Jamen altså, med 2 meter og 40 centimeter, så vil vi gerne have lov til at byde jer hjertelig velkommen til vores teaterforestilling. Mit navn det er Katrine. Jeg hedder Avon, og vi er fra Lejvej Danmark. Og vi udforsker farer, og vi vil gerne invitere jer til selv at blive fareforskere. Så i løbet af forestillingen kommer vi til at prøve nogle forskellige farlige ting. Vil I være med? Ja! Har I nogensinde prøvet noget, der var farligt? Ja! Har I for eksempel prøvet at slå et søm i? Ja. Eller har I prøvet at gå med bare fødder ude rundt i byen? Nej. Eller måske har I prøvet at gå alene rundt i byen? Har I prøvet at kravle helt op i toppen af et træ? Eller har I måske prøvet at kravle op i en container og så se, hvad der var nede i den? Eller stikke hånden ud af vinduet på bilen, mens den kører lidt? Og hvad med, har I prøvet at tage en af de der små Lego-figurer og så lægge den op i mikrobølgeovnen, tænde for den og se, hvad der sker? Har I prøvet at sove udenfor? Har I prøvet at klatre på et tag? Den her bog, som jeg står med her i hånden, den er skrevet af den amerikanske forfatter Giver Tolly. Og der står der, at alle børn bør prøve de ting, som Avon lige sagde. Og titlen på bogen, den er på engelsk, og den lyder sådan her. 50 dangerous things you should let your children do. 50 farlige ting, som alle børn bør prøve. Og her, der har vi faktisk også nogle fotos af nogle børn, der prøver noget farligt. Ja, så her i forestillingen, der kommer vi til at prøve nogle af de her 50 farlige ting på bogen. Og kunne I også tænke jer at prøve noget farligt, når I kommer hjem, så kan I jo bare spørge jeres forældre, hvordan man bygger en bombe. På vores hjemmeside lejevej.dk, der er der en instruktionsvideo til, hvordan man bygger sådan en bombe. Ja. Og det kan jo godt være, at det virker som et af de mere farlige eksperimenter på bogen. Men det er bare en bombe, der er bygget af bagepulver og eddike. Okay, men inden vi går videre, Avon, så synes jeg, at vi lige skal få at vide, hvad betyder ordet fare egentlig? Ja, godt spørgsmål. Altså, ordet fare, det siger jo noget om fremtiden. Altså, det siger jo noget om hvad der måske vil ske. Så hvis der er noget, som man ikke har prøvet før, noget nyt, så vil der tit være en fare ved det, som man lige skal undersøge. Ja, altså udforske fare, det betyder ikke, at man undgår faren. Det betyder bare, at man undersøger det forsigtigt. Nå,
Nu synes jeg, at vi skal tage en fra bogen. Synes I ikke det? Jo. Nå, jeg synes, vi skal tage nummer 30, at lege i havlvejr. Ja. Altså, at lege i havlvejr, det kan jo godt være ret farligt, fordi man kan jo få havl lige i hovedet. Det er rigtigt. Ja. Så derfor, når det havler, så skal I skal skynde jer at tage jeres jakke på. 2, I skal tage en gryde oven på hovedet, eller en skål af metal, og så skal I skynde jer ud i havlvejret. Man kan også godt beskytte sig under en paraply, men det er altså ikke lige så sjovt. Nej, fordi så laver det ikke sådan en god lyd her. Avon og jeg, vi har selvfølgelig prøvet det her masser af gange. Det har havlet udenfor. Vi har skyndt os at tage vores jakke på. Vi har taget en gryde oven på hovedet, eller en skål af metal. Og så har vi skyndt os ud i havlvejret. Men vi har ikke nået det, før havlvejret er forbi. Det er vildt irriterende. Ja, det er vildt irriterende. Men fordi vi jo er i teateret, hvor alt kan lade sig gøre, så tænkte vi, at vi vil lave vores eget havlvejr herinde sammen med en af jer. Er der nogen, der kunne tænke sig at komme herop i vores havlvejr? Jeg skal lige danne mig en overblik her. Kunne du tænke dig at komme op herop? Ja, så kom herop. Hvad hedder du? Lej. Så kom herop. Prøv at se her, så stiller du det her. Ja, fordi at vores havlvejr, det er jo ret lille, så det lander lige præcis der. Ja. Okay, er I klar derude, publikum? Ja! Okay. Klar, parat, havvejr! Lad os give en stor hånd. Der findes jo også voksne fareforskere, og nogle af dem, de kalder sig for performancekunstnere. Der er for eksempel Kirsten Delholm, og hun har engang taget den gren over, som hun selv sad på. Okay. Hvorfor gjorde hun det? Det sagde hun bare, det skal man gøre en gang imellem. Altså, det er jo ret spændende at gøre, ikke? Men det er også lidt farligt at sæve den gren over, som man selv sidder på. Ja. Men det er jo meget almindeligt at være fareforsker. Mennesker gør det, og dyr gør det, og planter gør det også. De gør det bare meget langsomt gennem deres rodsystemer. Jeg tror, at den ældste form for fareforskning, det er at lege med ild. Ja, men det må man ikke. Jo, altså det må man godt. Man skal bare passe virkelig godt på. Og for eksempel følge en brugsanvisning. Performancekunstneren Yoko Ono, hun har lavet en form for mini-opskrift på en lille teaterforestilling. Og den er skrevet på engelsk, og den lyder sådan her. Lightning piece, light or match, and watch it till it goes out. Okay, så tænd en tændstik, og så kig på ilden, indtil den går ud. Ja. Er der nogen herinde, som aldrig nogensinde har prøvet at tænde en tændstik før? Og som kunne tænke sig at komme op og gøre det sammen med mig? Kunne du tænke dig på det? Ja. Og hvad hedder du? Mathilde. Okay. Nu skal I lige hjælpe mig og Mathilde en gang her. Fordi hvad er det farlige ved at tænde en tændstik? I kan bare sige det. Man kan brænde sig. Man kan brænde sig, det er rigtigt, ja. Er der nogle andre ting? Man kan sætte ild til noget, man kan tabe den. Man skal holde den nede i bunden. Det er nemlig rigtigt, det er godt råd. Okay, nå, så der er virkelig mange ting, Mathilde, man lige skal passe på. Men nu skal du se her, Avon, hun kommer lige med en spand med vand, hvor du bare altid kan kaste en brændende tændstik ned i. Der. Og hvis du nu skulle komme til at brænde dig en lille smule, så har vi også noget brændesalt. Ja. Okay, nu skal du se her. Nu tager jeg en tændstiksæske her. Og så viser jeg dig lige, og så får du lov til at prøve det. Er du med på det? Yes. Okay, jeg viser det også til alle jer andre. Jeg gør det godt. Nå, nu skal I bare se her. Så man holder altså æsken i sin ene hånd her. Og så åbner man, og man tager en tændstik ud. Og
det her, det er svovlet på tændstikken. Den sætter man på siden her. Og så laver du en bevægelse væk fra dig selv. Så holder du den opad. Så kigger du på den. Og når du ikke vil kigge mere på den, så kaster du den derned. Er I med på det? Er I med på det? Ja. Nu skal vi være helt stille. Okay, godt. Hvorfor peger du med den der æble? Altså, det der, det var ret farligt. Det kunne gå fuldstændig galt. Ja, altså, du hørte lige, hvad alle børnene sagde, hvad der var, altså man kunne brænde sig, og så kunne der være gået ild i det hele, og der kunne være gået ild i gardinet, og ja, altså, så var der kommet røg i hele lokalet, og folk begyndte at hoste, og de begyndte at få panik, og... Ja, men jeg synes, du overdriver en lille smule, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg synes, vi havde meget godt styr på det. Ja. Jamen, altså, ja, jo, men altså, det kunne være sådan så, at tændstikken, ikke? Ja. Den kunne have været hoppet ud af spanden igen, og så kunne den sætte ild til den der popcorn, og den har sat ild til den popcorn, den har sat ild til den der popcorn, og den har sat ild til den popcorn, og den popcorn, og den der popcorn, og så var der blevet dine bukser. Ja. Altså, skal vi sætte ild til dine bukser? Skal vi sætte ild til mine bukser? Altså, I kan godt tage ild til mine bukser. Vi kan jo sætte ild til nogle fakler. Ja, okay, ja, det er en god idé. Og så kan vi bruge nogle af de her brændslukker. Ja, tror du godt, at børn ved, hvordan man bruger sådan nogle brændslukker? Ja, fordi som farforsker er det jo ret vigtigt, at man ved, hvordan sådan en brændslukker virker. Så derfor så vil jeg lige læse højt en gang, så vi alle sammen ved det. Lad mig se her. Der står, okay, 1. Hej med dysen. Det her, det er dysen. Peger man med dysen. Så står der 2. Træk sikkerhedsstiften ud. Det er den her. Så tager man, og så stikker man den ud. Nej, man trækker den ud for det. Og så står der så 3. Tryk ned og sprøjt. Okay. Det synes jeg, det lyder meget nemt. Synes I ikke det? Jo. Jeg skal bruge 3 til min brandslukkerpatrulje, som ikke har været oppe endnu. Jeg skal lige orientere mig, og så skal jeg nok... Okay, lad mig se. Dig helt, der sidder helt deroppe. Ja, altså helt deroppe. Ja, præcis. Perfekt. Okay. Og så skal jeg se... du kommer til mig. Og så skal jeg se her. Og dig der sidder og strækker dig. Ja, vil du komme med til mig? Sådan her. Det er de her sager. Okay. Så skal vi se her. Værsgo, velkommen. Hva? Ja. Nå, brandslukkerpatrulje. Kom lige herover til mig. Og lige her. Så ser vi, så stiller dig der. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Viggo. Viggo? Ja. Ja. Hej, Viggo. Og hvad hedder du? Karen. Og hvad hedder du? Vera. Okay, nu skal vi bare se her. Det her, det er vores brandslukkerpatrulje, og det er nemlig rigtigt, Viggo. Vi skal nemlig til at bruge de her brandslukkere. Og jeg vil lige give jer en hver især, og så går vi herover, og så skal I ikke gøre noget, før jeg siger til. Er I med på det? Okay, nu skal vi se. Så får du lige den her, og så hvis du holder under, så er det lidt nemmere at ind til kroppen. Kan du det? Hold nedenunder. Ja, rigtig godt. Og se, så får du den her, holder under, sådan der, og så helt ind til kroppen. Og så den her, kan du lige holde sådan der. Kan du have den? Godt. Okay, og så får du også lige den her lille. Sådan der. Sådan der. Perfekt. Og så skal du bare se, at så går vi herover. Så kommer I herover til mig, brandslukkerpatrulje. Sådan her. Super. Så sætter du den der. Skal vi ind her, hvis du går lidt tilbage en gang. Og så sætter vi den ned på gulvet her. Ja. Sådan der. Og så bare sæt jer bag dem. Ja. Og så ikke gøre noget, før jeg siger til. Sådan der. Okay, brandslukkerpatrulje. Der går lige et øjeblik, fordi vi skal jo lige have tændt faklerne. Så nu vil jeg tage denne her. Okay. Er I klar derude, publikum? Ja. Okay. I behøver
behøver ikke at gøre jer klar endnu. Jeg skal nok sige til brandslukkerlaboratoriet. Så, nu vil jeg så tænde for faklen. Ja, man skal lige være lidt tålmodig, men jeg tror, vi er ved at være der. Eller hvad? Vi skal lige have gang i den anden her. Sådan der. Sådan der. Ja, næsten. Ja. Skal vi se? Sådan der. Ja, okay. Nå, kære brandslukkerme, tror jeg. Pege med dysen. Pege med dysen. Ja, super. Træk sikkerhedsstiften ud. Sådan der. Og tryk ned og sprøjt. Tak skal I have. Sådan der. Kan I alle sammen se det her foto, som jeg står med her i hånden? Ja. Det her, det er et fotografi af den belgiske performancekunstner Gwendolyn Robin. Og her, der står hun i et hav af fyrværkeri og lunder. Og det her billede er faktisk taget i Danmark. Det er nemlig taget til en af vores festivaler. Og vi plejer at sige, at det er mere sikkert for Gwendolyn Robin at lave den her slags arbejde, end at gå ude i trafikken en helt almindelig dag. Fordi udover at hun har arbejdet med det her i snart 20 år, så har hun også sikkerhedssko på, som passer på hendes fødder. Hun har en tyk dragt på. Hun har også nogle handsker, der passer på hænderne. En hjelm på, nogle briller. Og så har hun sådan en maske, som sidder fuldstændig tæt til hendes ansigt og til hendes hals. Så det er altså Gwendolyn Robin. Ja, det er sjovt, at vi snakker om sikkerhed, ikke? Ja. Fordi jeg har sådan en bog her om sikkerhedsgodkendelse. Det er en tysk fotograf, der hedder Andreas Meichner, der har taget billederne. Ja, det her. Her. Der er et billede af en kvinde, som bukker en kniv. Så ser hun, hvornår den knækker. Og ja, den her. Her der er der en mand, som står på en bademåtte. Og så ser han, hvor skråt man kan stå, før man falder af den. Og med den her. Ja, den her. Der er der en kvinde, der slæber en skuffe. Hvorfor gør hun det? Det er for at se, hvor meget den kan holde til. Ja. Jamen, Avon, er det sådan, kunne du godt tænke dig at være lidt ligesom hende? Ja, altså sådan en, der gør ting sikre. Og så får de lige et sikkerhedsstempel, når man er færdig. Ja. Ja, det vil jeg ret godt. Det lyder også ret sjovt. Synes I ikke, vi skal lade Avon teste et andet sted? Ja. Jo. Men vi har jo for eksempel den her flotte dino her. Ja. Hvordan vil du teste den? Jamen altså, den der dino, den kan man jo puste luft i. Ja, og legetøjstesten, den er jo til for at se, hvor meget luft man kan puste i den. Ja. Så ja, hvis man for eksempelvis har sådan en her kompressor, som vi har, så kan man bare lige bruge den.
Nå, Ja, ja. Fordi at når du hopper på dinoen på den der måde, Ja. så stiger trykket ind i den, og hvis man så er lidt større barn ligesom dig, Ja. så kan den jo faktisk godt eksplodere. Nå, Ja. okay. Jamen, hvordan vil du så måle den? Altså, jamen, jeg vil jo fylde luft i den, Ja. og så vil jeg måle omkredsen om den, og så vil jeg fylde noget mere luft i. Og hvad sker der så? Jamen, så fylder jeg mere luft i, og så måler jeg den igen. Og hvad sker der så? Jamen, så fylder jeg endnu mere luft i. Og hvad sker der så? Så fylder jeg mere luft i. Og hvad sker der så? Den eksploderer. Den eksploderer. Det er nemlig rigtigt. Okay, ja. Ja, det kan jo godt give et kæmpe brag, og så kan man godt blive lidt bange. Og det gør sikkert rigtig ondt i ørerne. Men vi har høreværn. Nå, ja, okay, ja. Nå, men er der så nogen, der kunne tænke sig at komme op til scenen her og være legetøjseksperter? Ja, det skal nogen, der ikke har prøvet før. Vil du? Du har ikke prøvet før? Og nu skal I bare høre her, vi har jo høreværn til jer alle sammen. Og Elle der, hun kommer med en kasse, som hun stiller derovre, som de bagerste række her kan få lov til at tage af. Og så har jeg også en, jeg tager frem her, og så skal vi lige hjælpes ad med at få det ud i lokalet. Er I klar derude? Ja! Centimeter. Centimeter. 95 centimeter. Næsten 100 meter. Nej, 100 centimeter.
109 centimeter. Kan I se det her billede her? Ja. Det her, det er et billede af den futuristiske kunstner, der har kaldt sig Farfar. Og han var også fareforsker. Og det her billede, det er næsten 100 år gammelt. Det er nemlig taget i 1930. Og Farfar, han var med til at lave den futuristiske kogebog. Og i den futuristiske kogebog, der lavede man opskrifter, madopskrifter op til kunst. Og vi er så heldige, at vi har sådan et eksemplar her af den futuristiske kogebog. Og nu vil jeg læse Farfars opskrift op. Der står det her. Hvidt og sort. En soloudstilling på mavens inderside med flotte mønstre, malet med flødeskum og drysset med trækul. Dekorerer maveånde, og det giver hvide tænder. Okay, ja. Så man spiser flødeskum og kul, og så laver det sådan et flot billede på indersiden af maven. Ja. Men det kan jo godt være ret farligt, altså fordi kul er jo trods alt gravet op i jorden. Ja, det er det, jeg tænker. Ja. Er der 4 modige malere, der kunne tænke sig at komme op til mig? Altså 4, der ikke har været op før. Dig der. Ja, du kommer til mig. Og dig med buen der, du kommer mere der. Og skal jeg lige se her. Og vil du komme op til mig? Og jeg skal lige se her. Okay, du har været op før, så vil jeg sætte lige dig ned igen der. Og så kommer du op til mig. Her. Nå, modige maler. Vi skal lige have den sidste maler med her. Her, værsgo. Og, nu skal jeg lige... Hvad hedder du? Vilma. Vilma. Undskyld, hvad siger du? Vilma. Eskild. Okay. Det her, det er altså vores maler. Og kære maler, nu får I så et lille glas med flødeskum, og så skal I tage et ske også. Og så ikke gøre noget, før jeg siger til. Fordi her har vi jo selvfølgelig hovedpersonen. Det er kullet. Det er de 8 her. Sådan der. Og nu vil jeg give jer lidt kul. Okay, modige maler. Værsgo og spis, hvis I tør. Spiser. Hvor spiser du? Tror I, er I godt i gang med at få lavet sådan en maleri her? Men har I ikke fået lyde til det? Skal vi sætte tænderne i gang? Ej, men altså lad os lige give en modig. Vi skal nå nummer 39 at slikke på et 9-volts batteri.
Ja. Altså den batteriet, det farlige, det består jo i, at man godt kan få et lille stød på tungen. Ja, men det er bare et lille stød, og det kilder bare en lille smule, så det er altså ikke så farligt. Men nu vil vi dele nogle batterier ud, og vi har sådan nogenlunde nok batterier til næsten jer sammen, vil jeg sige. Og de voksne kan jo også prøve, hvis de har lyst. Men lad være med at gøre noget, indtil jeg siger til. Jeg skal nok guide jer igennem, hvordan vi gør. Lille drue eller noget. Skal jeg se, jeg sætter den? Jeg tror, der er lyst til det. Tag chancen. Godt. Hvor lige vil du? Har du ikke været batteri for? Så var det noget godt her. Har du faktisk ikke en batteri med? Ja. Selvfølgelig har man da fået et som bak. Jeg går ud fra, at 9-volts batterier fungerer stadigvæk som 9-volts batterier, jeg gjorde det med. På polerne på samme tid. Så det er altså på samme tid før det virker. Okay? Nå. Alle jer, der har et batteri, hold armen strakt ud foran jer. Ja, flot. Det var I rigtig gode til. Og nu kan hele salen være med, heldigvis. Så stik tungen ud. Og så på hver strækker. Godt der. Og derovre. Perfekt. Super. Okay. Og så tæt på nogle kænguruer, som hopper rundt på en blomster af. Hvorfor skal man det? Bare for at gøre det mere spændende. Og værsgo, og så kan være rød. Man kan også prøve at gøre det andre steder. Altså, det kommer også til at tænke på, Katrine, altså, hvad tror du, det allerfarligste, man kan gøre i børneteater? Hvad er det? Jamen,
Det farligste, man kan gøre børnetæller, det er jo at være kedelig. Okay. Ja. Nå, hvorfor det? Jamen, fordi børn, de skal jo helst underholdes hele tiden. Og det samme, det gælder jo for de voksne. Og hvis vi nu ikke underholder dem, vi er kedelige, så begynder de jo at blive urolige. Og så ved jeg altså ikke, hvad de her tilsyneladende meget søde børn kan finde på at gøre. Okay. Ja, det lyder ret farligt. Ja. Skal vi prøve det? Skal vi prøve det? Ja. Men det er fordi, det minder mig om et værk af Marina Abramovic, som hedder The Artist is Present, altså kunstneren er til stede. Og i det værk, der sad hun og kiggede et andet menneske ind i øjnene i 8 timer. Skal vi prøve det? Ja, okay, så er det 10 år. Det er nogle meget, meget søde børn, vi har her. Måske var vi bare ikke kedelige nok. Måske er det bare ikke så farligt at kede sig. Ja, det er det jo egentlig ikke. Altså, og skulle man nu kede sig, og man ikke har lyst til at kede sig, så kan man jo prøve, at man kan lege med tiden. Fordi tiden, den føles forskelligt, alt efter hvem man er sammen med, eller hvor man befinder sig. Ja, altså når man kommer hjem, så kan man fx prøve at se, om man selv kan holde øjenkontakt i lige så lang tid her. Fordi, ja, nu sad vi jo her og kiggede hinanden ind i øjnene i 8 timer. Og det kan jo godt være, at det bare lige føles som et minut. Det kan også være, at når det er 8 timer er. Fordi det kan jo godt være, at når man, hvis man nu skal ud op derhjemme, så kan det jo godt være, at 1 minut det føles som 8 timer. Ja, så det kan man jo lege lidt med. Altså, man kunne også, og det her, det er min yndling. Man kan lægge et stykke slik på bordet, så kan man kigge på det i 10 minutter, uden at spise det. Ja. Eller man kan prøve at se, om man går baglæns i 4 timer, eller man kan prøve at se, om man puster på et ben i bare 5 minutter. Eller man kunne også tage nummer 27 at have bind for øjnene i 3 dage. Det gjorde kunstneren Linda Montana. Det synes jeg da, vi skal gøre. Skal vi ikke? Okay, ja. Jamen 3 dage, altså det har vi ikke. Nej, okay. Ja, fordi forestillingen, den slutter altså her om 10 minutter cirka. Okay, ja, det går ikke. Nej. Okay, nå, vi skal lige nå nummer 46, at superlime sine fingre sammen. Ja, superlim, den er god. Den minder mig faktisk også om det andet værk, som Linda Montana også har lavet sammen med Tchaikovsky. Og der var de bundet sammen i et helt år. Så gjorde de alting sammen. Altså, hvis de skulle løbe en tur sammen, så skulle de løbe lige stærkt. Ja. Eller hvis de skulle spille fodbold sammen, så skulle de helst være på samme hold. Eller skulle de på toilettet, så skulle de også gøre det sammen. Altså alting. Og Avon og jeg, vi har jo selvfølgelig prøvet at superlime vores fingre sammen som fareforskningsvenner. Og det man skal huske der. Ja, altså det var jo ikke for evigt med sådan en der lim der. Fordi at huden, den udskiller hele tiden en lille smule olie og en lille smule fugt. Og så holder limen op med at virke efter cirka 1 til 2 timer. Det eneste, der kan være lidt farligt, det er, hvis man prøver at tage fingrene fra hinanden med magt. Fordi så kan man godt komme til at hive noget hud af. Og det kan altså godt gøre rigtig ondt. Ja, man må vente, og så skal man passe rigtig godt på hinanden. Også så man ikke kommer til lige at hive ved et uheld. Er der nogen her, der kunne tænke sig at blive limet sammen som fareforskningsvenner? Ja, altså det skal helst være nogen, der skal
samme sted hen efter forestillingen. Ellers det er noget rod. Som ikke har været op før. Carla og Leonora, nu tilspørger jeg jer. Vil I lime sammen som farforskningsvenner, indtil limen holder op med at virke? Så siger I et højt og tydeligt ja. Det har jeg gjort. Nej, du kan ikke. Du kan det. Jeg vil kigge på det. Det er jakken. Men I kan ikke få jakken. De har lækker sko på. Så tæller vi, mens limen størkner til 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Så tæller vi igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Jamen altså, kære publikum, det var nogle af de farlige ting, som alle børn må prøve. Og I to, I skal passe rigtig godt på hinanden det næste stykke tid. Og alle jer andre, I skal også passe rigtig godt på jer selv, fordi I skal ud og lave eksperimenter. Ja. Og hvis I vil huske, hvad det er for nogle eksperimenter, I har set i dag, eller I vil fortælle andre om forestillingen, så kan I få et program. Men tusind tak, fordi I kom. Tak for det.